Get leaked. Hej, det er lige meget. Nana, hvad er der? Bare kom med det. Jeg tror bare sådan... Jeg ved ikke, om du så Simon og Frida. Jeg spørger lidt underligt. Okay. Hygger de sig ikke bare? De havde det bare virkelig sjovt. Det var også fair nok, jeg spørger det sådan lidt. Du ikke, synes du ikke underligt? Nej, Nana. Det synes jeg virkelig ikke, det er. Jeg synes bare, det er hyggeligt. Nå. Hvorfor er du egentlig så sådan sur på mig? Nana, jeg er ikke sur på dig. Jeg er bare... Det har bare handlet rigtig meget om, at du skulle have det sjovt, og du skulle hygge dig. Og det er mega i orden. Men du kommer sidst kun til mig, når du har problemer. Kan du lige lade det passe, Rick? Jo, det gør. Og jeg synes også, det er fucking vigtigt, at du kommer til mig, men jeg synes bare ikke, at det handler om andet. Det er som om, at du kan have det mega sjovt med Carla og alle de andre, men med mig, så skal det kun handle om, at du har det dårligt. Jeg prøvede at spørge ind til dig derovre før. Ja, men ikke på den mest nice måde, vel? Du kan have kredsen og alt muligt pis. Men... Ja, det gør så, at du er bare lidt sart, måske, så... Nana, hvis du prøver at lægge mærke til det, så handler det næsten kun om dig hele tiden. Det kunne være nice, hvis du også nogle gange spurgte ind til, hvordan jeg har det. Så synes jeg da også, jeg prøver. Gør du virkelig det? Hvorfor Rikke måske godt komme? Ja. Vil det ikke være lidt underligt, tror jeg? Jo. Hun er bare lidt den eneste, der ikke er her. Ja. Og Nana er heller ikke, fordi at... Hun jo er sammen med Frede, og... Ja, men det er også hendes eget valg, så det kan jeg ikke gøre noget ved. Så det er et nej? Eller? Det er ikke et ja. Det ville bare være mærkeligt. Okay, ja. Tak for at spørge. Ja. God stil. Okay. Hej. Hej så. Sorry for, at jeg bare sådan lige kommer. Jeg tænkte bare, at nu var alle her, og så ville det være lidt øve, hvis jeg var den eneste. Ja, men nu er du her jo, så der er ikke så meget godt der. Ja. Skal jeg gå, eller? Nej. Altså, bare bliv. Jeg føler måske også, det er ved at være på tid, for vi to lige kan være i sådan noget her igen. Okay. Jeg tager lige hurtigt en drink. Gør det bare. Smutter hjem. Nu. Ja, nu. Altså, klokken den er jo røv mange. Er det ikke vildt røvlet? Ja, men der går et S-tog, så... Det er fint. Jamen, godnat så. Ja, eller? Vi ses. Kom godt hjem. Hey, forresten. Hvis du ser Simon, vil du så ikke lige sige, at jeg går ind og sagt godnat til gerne? Jo. Fedt. Bum. Jeg er bare med dig, Frida. Jeg ved ikke, der er mange, man kan vælge fra. Hvem er mest tilbøjelig til at købe damer? Nej, men lige samme lige sådan. Hvem er Frida? Du er imellem det hele. Cornelia! Hvem er mest tilbøjelig til at lukke røven på Carl? Cornelia! Carl, luk røven! Det er Cornelias tur. Hold nu kæft, der er ikke, altså hvad? Cornelia er mest tilbøjelig til at købe. Hvem er Filippa? Vi har slet ikke sagt om hende. Carl, Cornelia. Så bro. Din tur. Var det ikke imens, du så Nana? Luk lige røven. Jeg siger bare sandheden. I har Nana og Simon, som lige er blevet kærester, eller hvad? Okay. I var ret langt væk ude på den der mark. Det må jeg sige. To af mine bedste venner går rundt og boller uden i fødder. Carl. Bro. Hvad så? Bro, kom nu. Jeg skal lige snakke med dig. Jeg magter ikke det der. Hvad skal vi snakke om? Er det dit skumfidus? Det er helt sort. Nej. Dit skumfidus ligger altså sådan nede. Nej, det er fordi jeg har... Ja, så? Hvad går I for? Bror, du er nederen. Er jeg nederen? Hvorfor siger du det? Hvorfor skal du køre rundt i det? Jeg forstår det ikke. Altså, det er fucking irriterende. Jeg forstår ikke, hvad du siger. Du er pinlig for dig selv. Altså, jeg håber, du så ikke kan se det. Du er fucking pinlig. Det er dig, der går rundt og boller hele vennegruppen. Bro, hold nu. Det skal jeg gerne. Altså, hvad er det med noget at gøre? Vi alle sammen ved det også godt. Jeg synes, du skal gå i fucking seng. Jeg mener det. Jeg synes, det er fucking nederen.